Honda CBR 1100XX har tilnavnet Super Blackbird, hentet fra det amerikanske kampfly SR-71, der kan flyve tre gange lydens hastighed. Hondas Blackbird skjuler sin 16-ventilede, 4-cylindrede, vandkølede rækkemotor på 1137 kubikcentimeter under den diskrete kåbe, som en bodybuilder, der skjuler de svulmende muskler under en løst hængende trøje. Maksydelsen på 164 hestekræfter gjorde ved introduktionen tidligere på året sportsturingmaskinen Honda Blackbird til verdens stærkeste serieproducerede motorcykel. Den kraftige motor og den meget lave vindmodstand skulle kunne gøre den til den motorcykel, der kan nå de 300 km i timen. Køreklars reporter Chris Hummelshøj har sat sig for at undersøge, om det kan passe. Lige inden grænsen monteres et lille kamera op på tanken, og det indstilles, så det kan registrere speedometer og omdrejningstæller under testkørselen på den tyske autobahn. Så er vi kommet ned til Tyskland, hvor der er frie hastighedsgrænser. Og hernede kan man køre lige så tosset og stærkt man vil. Så det er på rigtig plads, og den her den kører 300 km i timen. Hold nu godt fast derhjemme, for det her det kommer til at gå stærkt. God tur. Altså godt.